Hej og velkommen tilbage til min køkkenvlog om tro. Og sidste gang gik vi i gang med at snakke lidt om grundlæggende temaer af kristendom. Og vi gik i gang med 1. Korintherbrev. Og jeg vil læse nogle vers videre fra 1. Korintherbrev og snakke lidt om det. Og det kommer blandt andet til at handle om Helligånden og nådegaverne. Og det er fra 1. Korintherbrev, kapitel 1, vers 4, jeg læser til vers 9. Og det er Paulus, der siger: Jeg takker altid min Gud for jer, for den nåde, som han har givet jer i Kristus Jesus. For i ham er I blevet rige på alt tale og på alt kundskab. Eftersom vidnesbyrdet om Kristus er blevet grundfæstet hos jer, så I ikke mangler nogen nådegave, mens I venter på, at vor Herre Jesus Kristus skal åbenbares. Han vil også grundfæste jer til det sidste, så I ikke kan anklages på vor Herre Jesu Kristi dag. Trofast er Gud, som kaldte jer til fællesskab med sin søn, Jesus Kristus, vor Herre. Ja, Paulus han takker for Korinthermenigheden. Han takker for den nåde, som Gud har vist dem i Kristus Jesus. Og det bliver ret hurtigt klart, at når Paulus taler om nåde, så er det ikke kun det med, at når vi kommer til tro på Jesus, så får vi tilgivelse for vores synd. Det er selvfølgelig også rigtigt. Men Paulus taler også om nåden som udtrykt i nådegaverne. Og han takker for, at Korinthermenigheden har fået en masse nådegaver, som udgør en rigdom for deres menighed. De mangler simpelthen ikke nogen nådegave, mens de venter på, at Jesus Kristus skal åbenbares. Så det er jo menighedens forventning og håb, at Jesus Kristus skal komme tilbage og åbenbares i al sin herlighed her på jorden. Og det er interessant at læse 1. Korintherbrev, fordi der var en hel masse ting i den her menighed i Korinth, som ikke var i orden. De kunne ikke finde ud af at leve rigtigt. Men alligevel så var det en menighed, hvor nådegaverne virkede meget stærkt. Og det viser i hvert fald noget om, at når Bibelen taler om nådegaver, eller når Nytestamentet taler om nådegaverne, så er det virkelig udtryk for nådegaver. Det er ikke belønninger for noget, vi har gjort. Det er udtryk for, at Guds kraft af sin nåde kommer og virker igennem kristne. Det her navn, kristne, det vidner selv om det samme. Man kan sige, det at være kristen kommer fra det græske ord Kristos, som betyder salvet, som jo er det samme ord, som Jesus fik. Han var Messias, han var den salvede, eller med det græske ord Kristus, den salvede. Og i starten, da de kristne gik omkring, der blev de egentlig bare kaldt dem, der følger vejen. Men senere blev de kaldt de kristne, og jeg tror, det handlede om, at folk oplevede, at der var en særlig ånd over de kristne. De var salvede. Og det er også det, som nådegaverne udtrykker, at Gud har lagt sin ånd i dem, der tror på Jesus Kristus. Gud døber dem, der tror på Jesus Kristus med Helligånden. Det er det, vi også kan høre om i beretningerne om pinsen, at Gud kommer og døber menigheden med Helligånden. Det er egentlig meningen, at alle kristne skal opleve at være døbt med Helligånden, så de kan gøre de samme gerninger, som Jesus gjorde. Det er ligesom tegnet på Helligåndens nærvær. Det er kraftdimensionen i den kristne liv. Samtidig med, at Jesus jo også i os sætter frugter. Og når Paulus han skal opsummere, hvad der er den kristnes kald, så siger han det i vers 9, at trofast er Gud, som kaldte jer til fællesskab med sin søn, Jesus Kristus, vor Herre. Det vil altså sige, at den kristnes kald og hele formål og bestemmelse er fællesskabet med Jesus Kristus. Vi hørte sidste gang om, at det er Jesus Kristus, vi påkalder. Og her siger Paulus også, at det er Jesus Kristus, som vi er kaldet til at have fællesskab med. Og det fællesskab er ved Helligånden.
Da Jesus han døde og opstod fra de døde, der sagde han, jeg vil ikke efterlade jer faderløse, jeg vil sende min ånd til jer. Og det var det, som gik i opfyldelse på pinsedagen, hvor Jesus sendte Helligånden til os. Helligånden, som bor i os, som er den, som salver os til at leve som kristne, til at gøre de ting, som Jesus vil have gjort igennem os. Og Paulus siger altså, at Gud han er trofast. Han kalder os til fællesskab med Jesus Kristus. Og det kommer jo også til udtryk igennem nådegaverne, som Paulus her taler om, at Gud giver rige gaver til os, så vi kan leve det liv, som Jesus har kaldet os til. Jesus han sagde til sine disciple, at de skulle gå ud i hele verden og gøre alle folkeslag til hans disciple. Og det er jo en stor opgave. Og man kan sige, at det er nærmest en umenneskelig opgave, hvis ikke det var fordi, at Guds egen ånd kom til os, og i vores svaghed, og bragte Guds kraft og styrke ind. Så bare sige til dig, at hvis du er kristen, hvis du har Guds Helligånd, så har du også ressourcerne, som skal til for at gøre det, som Gud gerne vil gøre igennem dig. Du har fået nådegaver i rigt mål, og Gud vil sådan set bare forløse det til den verden, du lever i, igennem dig. Så vær frimodig. Gud har kaldet dig til fællesskab med sin søn Jesus Kristus, og han vil også selv udvirke det igennem dig. Så jeg håber, du får en rigtig god weekend. Gud velsigne dig, og du må også have en rigtig god efterårsferie. Hvis du er en af de heldige, der skal på efterårsferie, så have en rigtig god efterårsferie. Gud velsigne dig, og vi ses senere på bloggen her, håber jeg. Hej.